Hej alle sammen, og velkommen til vores naturfagsprojekt. Nu skal vi ind til Ramy og se, hvad vi skal lave og hvad vi skal bruge. Hej. Hej. Vi skal lave et forsøg i dag, hvordan vi renser vandet. Og til det forsøg, der skal vi bruge et trakt. Så skal vi bruge 2 bæreglas, som der er et mærke på, så vi godt må varme det op. Og så skal vi bruge noget filter. Og det er bare, og så skal vi egentlig også bare bruge en Bunsenbrænder, som vi skal sætte til ved gassen. Og et stativ. Nu har vi alle tingene, så nu skal vi egentlig, nu det eneste vi mangler, det er noget beskidt vand, som vi skal ud og hente. Det er altså lidt svært at finde noget vand, når der egentlig ikke er noget. Så vi går bare lige en lille tur og ser, om vi kan finde noget. Vi fandt desværre ikke noget vand, så nu tager vi bare lige lidt mudder. Og så går vi ind og sætter noget vand på, og så rører vi det godt rundt. Jeg tror bare, at det er fint nok. Så skal jeg bare have en ske. Så jeg rører det rundt. Nu skal jeg bare røre i det, indtil det sådan er sådan en rigtig beskidt vand. Så det er meget fint. Så tager vi det andet bærglas, og jeg trækker den ned i. Så den her, den er for dyb, hvis vi nu kunne få det andet. Og på den ned i, så tror jeg ikke, det var særlig meget bedre. Men også på en måde, som vi skal folde her, det gør vi så en halv. Og så halv igen. Og så tager man fat her. Og så har det sådan, den lige kan passe ned i. Ellers så hælder jeg bare noget vand i. Og så venter vi til det er kommet ned i bærglasset. Og når vi nu er vand så blevet færdig med at blive filtreret, så skal vi bruge den her med. Det vi skal bruge nu, det er en skål, stativ og bunsenbrænderen. Og vi skal heller bruge det beskidte vand nu. Så tænder vi bare for gassen. Så skal vi også. Og så hælder vi det vand, som vi lige har filtreret ned i skålen. Og putter det ind under bunsenbrænderen over bunsenbrænderen. Og så venter vi bare indtil de koger. Nu koger det, og så lige om lidt, så skal vi tage det over til vinduet, og så skal vi have det til at køle af. Hvis du lige kunne slukke for bunsenbrænderen. Så stiller vi det herude, og så venter vi til det er koldt. Nu er det så blevet kølet af, og så er der stadig ikke noget beskidt nede i, og det skal vi så lige filtrere en gang til. Og det er bare på samme måde, hvor vi folder papir, halv, og så halv igen. Og så åbner vi det. Og så hælder vi noget vand i. Og så vender vi bare igen. Nu er det så blevet filtreret. Og så er det faktisk rimelig rent. Og der er heller ikke mere vand i skålen. Så nu skal vi egentlig bare smage på det. Og se, hvad Anders synes om det. Nu skal jeg over til Anders. Anders, du skal smage det her og sige, hvad du synes om det. Det smager bare af almindelig vand. Så lykkes vores forsøg. Og tak fordi I gad at se med.
let instruktion. Det, der sker med molekylerne, det er, at når det bliver jo højere temperatur, jo mere hopper de, og jo mere fylder de. Og så er der også nogle bakterier, der dør, når du så varmer det op. Og så vil vi vise sådan et lille forsøg, hvad det er, der sker. Det starter med at være så lidt her. Så hopper de sådan der, så bliver det højere og rigtig højt. Bare klip. Det ser ud til, at sovsen er stærkere end Rami. Cut. Nu har vi fundet vand ned, efter det blev filtreret, så det skal vi ikke bruge mere. Og så skal vi bruge stativ, Bunsen-brænderen og et personal. Hvad hedder det? Film på vand for helvede. Ja. Ej, Tuli. Nu skal vi